Altså virker den her fint nok? Så skål ned med det jo. Den er lidt sød. Ja, mit første indspark, da jeg smagte den til at starte med, det var, den smagte meget Vestvig Classic. Fordi den har også den der søde smag der. Den er ikke så bitter. Nej, den er ikke så bitter. Det er det rigtigt. Jeg tror, de prøver lidt at kompensere for det, den mangler af smag. Ja, det smager jo lidt hen af øl, men det er jo ikke helt det samme. Nej, altså, hvis man skal tale om smagen, men nok også effekten, så kan jeg bedre lige lide det, når man bliver lidt påvirket af det. Det er ikke hen af en Odense Classic, som vi kender på. Altså, hvis vi tænker på, at det er en alkoholfri øl. Og ja, 2-3. Der er noget af. Ja, lige midt imellem. En lille træer, det kan den godt få. Det er en god erstatning, hvis det er, man skal køre hjem eller lave noget. Altså, så kan man da få en eller anden form for smag af øl, frem for bare at sidde og drikke sodavand eller vand. Så er bund eller smid ud? Smid ud. Ja. Hvis den er kold, så kan jeg godt gå. Vi kan godt... Ja, min er blevet varm. Den bliver dårlig. Nej, det er trylligt.